Natasha var en meget modig pige, det var hun. Måske overmodig nogle gange. Selve den forfærdelige dag, da Natasha mistede livet, det var bare en dag, hvor mit liv gik i stå. Hun fik lov til at shine. Alt for kort. Natasha har vel efterladt sig en meget stor arv, og det synes jeg skal leve videre. Både at være kvinde og lave den her specielle form for rap, det kræver en masse stædighed. Jeg er så glad for den danske kærlighed og hele det der. Med at åbne op for noget musik, hvor man kan bruge politik ind i det på en sjov måde. Hun kom, og hun sejrede, og så sagde hun farvel. Der kommer jo til at blive den her musikforestilling, der hedder Natasha, som selvfølgelig handler om Natashas liv og hendes musik. Det fortjener hun at komme her på operaen, hvor det er musikkens hus. Jeg synes, det er stort. Så hun må have gjort noget, der satte sin spor.